Jeg hedder Morten Troelsen, og har været ansat som herregårdsjæger her i snart 15 år på Brasborg. Jeg fik den lidt langt bagud, det var godt nok. Nå, godt. Her. Hvert forår sætter godser 100.000 vis af fasaner ud til jagt. Om efteråret står jæger klar til at skyde dem ned mod betaling. På Brasborg sælger de selskabsjagter. En jagtform, hvor private køber en dag med jagt, mad og socialt samvær. De er nødt til at sætte en masse fasaner ud, for at jægerne finder det attraktivt at komme på godset. Ah, den skide sol der. Det giver næsten sig selv, ikke? Hvis ikke vi satte fasaner ud, om vi så kunne sælge jagter, og der er det kort svar nej. De kommer for at nedlægge fasaner på dagen, ikke? Det kan være et firma, der gerne vil tage hånd om deres kunder eller medarbejdere, eller det kan være en privat mand, der gerne vil fejre et eller andet, eller hvad ved jeg, skylder en masse jagtinvitationer, som han har fået den anden vej, ikke? Så køber han en god dags oplevelse til sine venner eller forretningsforbindelser. Der er jo også en del duer herude, der sidder i hvert fald 5 ringduer derovre i ahorntræet. Ole Bøgh Winther fra Dansk Ornitologisk Forening mener, at man bør nedjustere, hvor mange fasaner godserne må udsætte. Det er jo en industri, ligesom alt andet. Der er penge i det. Og det er jo regeringen, der skal regulere det. Så de bør gå ind, eller Vildforvaltningsrådet gå ind og sige, er det rimeligt, at vi sætter så meget ud? Her i Danmark opdrætter man op imod 1 million fasaner om året, og tallet er stærkt stigende. I Vildforvaltningsrådet er man klar over, at fasanjagt adskiller sig fra traditionel jagt, hvor man regulerer i den naturlige bestand. Man kan jo langt hen af vejen sige, at jagt oftest udtrykkes som, man høster af naturens overskud. Og her kan man så sige, at vi giver naturen et kunstigt overskud. Niels Søndergaard fra Danmarks Jægerforbund mener ikke, at udsætning af fasaner er kunstigt overskud. Hvis ikke vi gik ud og jagede og høstede det overskud, så ville de dyr dø på anden vis. Så det svarer egentlig til, at man går ind i en skov og plukker svampe eller plukker bær. Vi høster naturens overskud, og det er en fornybar ressource. Vi må sætte 4.900 fasaner ud, som vi har skruet det sammen her nu. Her på stedet koster det 290 kr. Plus moms at skyde en fasan. Vi har købt den for 45 kr. Plus moms. Avancen er derfor 245 kr. Per fasan. På et gods som Brasborg, hvor cirka halvdelen af fasanerne bliver skudt, er fortjenesten derfor på cirka 500.000 kr. Udgifter tælles ikke med i udregningen, og derudover beholder godset selv kødet. På en dag, hvor vi har skudt 200, så vil der komme en vildhandler og hente dem. Så bliver de kørt på vildslagteri, og så havner de i køledisken eller på en restaurant. Biolog og museumsdirektør Morten D.D. mener, at fasanjagt mest er til for underholdningens skyld. Men det har også positiv indflydelse på naturen. Altså, der er jo ingen tvivl om, at der er et underholdningsspændingselement i fasanjagt. Altså det der med, at der kommer noget skyden. Altså det er jo ligesom at skyde lærduer, det er bare levende lærduer. Og på de store godser er det jo sådan, at hvis ikke man kan få indtægter via jagten, for eksempel, så kan man også stå i den situation, at jamen, så lad os bare dyrke en masse tømmer eller en masse korn i stedet for. Og så har man altså ikke de her remiser og alle de her arealer, hvor man trods alt lader naturen få et vist rum. Det naturlige rum, som Morten D.D. snakker om, er de såkaldte biotopplaner. Jamen en biotopplan, det er en forudsætning for at sætte fugle ud i større antal på en ejendom. Det er ikke noget, der er knyttet mod fasanerne. Det er knyttet mod alle mulige andre arter. Så det, at der er fasanudsætning, det gør faktisk, at der er et krav om, at der skal laves naturforbedringer, som bredt set gavner faunaen og floraen. Men det her, det er en stor del af vores biotopplan her på godset. Og det er sådan noget som det, vi står i her. Hvor vi sikrer, hvor vi giver noget tilbage til naturen, ikke? Hvor vi tager noget landbrugsjord ud af drift og dyrker det til de vilde dyr. Katie, det er nemmere, hvis jeg går forrest, og du går lidt bagved, så kan du se, hvor vi skal hen. Og så kommer fasanerne forhåbentlig lige ind over her. Katie, sit. Var der lige en du? Der sidder fasaner heroppe nu. Så vil de fornemme, at Henrik han kommer, og det har de ret hurtigt hørt, fordi det er stille i dag. Så vil de begynde at pile herind af, og det er derfor, jeg går om og viser mig derom, så hvis de løber ind langs med hegnet, så stopper de derude, hvor der er dækning. Der er ikke ret meget dækning herind af, men det er der derude i vildæren.
så vil de løbe derind og sætte sig og trykke sig forhåbentlig. Og så har hunden chancen for at støve dem op, altså at rejse dem til sidst. Ja, for fanden, vi har været klar længe. Jeg troede, du var på vej. Du giver den bare gas. Hvilken del af et minut var det, han ikke forstod? Her er du. Sæt. Ja, jeg ramte den høne der. Og den går også ned. Okay. Men jeg kan ikke se den fra træerne, det er i det. Den, jeg kan bare se, at den pakker sammen. Denne form for jagt, mener Dansk Ornitologisk Forening, burde forbydes omgående. Jeg mener, at man kort og præcis sige, det skal udfases 100%. Det er rent skær faunaforurening. Det skal forbydes her og nu. Danmarks Jægerforbund er ikke enige i kritikken. Det har jeg egentlig ikke nogen holdning til, om det er ligefrem med faunaforurening. Jeg vil sige det sådan, for fasanen har været her i hundredvis af år. Faktum er i hvert fald, at den hører til den danske fauna, og jeg kan glæde mig over, at mennesker generelt i den danske befolkning synes, det er dejligt at se en fasan i naturen. Morten, D.D. kan godt forstå, hvis fasanjagt kan dele vandene. Altså det, man kan sige, det er, at konsekvenserne af fasaner i sig selv er formentlig ganske begrænset. Det kan vi regne på, og der er ikke noget, der tyder på, at konsekvenserne for andre fugle eller for insekter er specielt store. Men der skal ikke gøre mig til dommer over, om det er etisk eller uetisk, men jeg vil i hvert fald sige, at det er lidt... Altså man kan godt få det lidt svært med det der med, at folk de kommer ud, velbjergede folk, der lige skal ud og skyde en gang eller to om året, og så lige plaffer en masse fasaner ned fra himlen. Det lyder nogle gange, det stritter lidt på mig for eksempel. Tilbage på jagten leder Morten og Katie efter den anden skudte fasan. Katie! Ej, den skal ligge derovre. Katie! Der er i hvert fald noget, der tyder på, at den er løbet herfra. Jeg troede faktisk, det var en fugl, der faldt død ned. Det var den fornemmelse, jeg havde. Det var det sidste chance. Her går man. Get on. I dag sker det utænkelige. De finder ikke fasanen. Det er frustrerende. Kort fortalt. Morten D.D. peger på, hvorfor fasanjagten får lov at fortsætte. Hvis alle danske jæger skulle skyde 5 eller 10 eller 15 stykker vildt om året, så ville landet løbe tør meget hurtigt. Så det er der fasanerne, kan man sige, giver en jagtoplevelse, uden at det går ud over den vilde natur. Og det er ikke sikkert, at lige præcis udsætning af fasaner til altså, hvad skal man sige, masse nedskydning i længden holder. Så jeg tror ikke, at det er noget, der vil fortsætte i al uendelighed. Det er jeg ret sikker på, at det nok på et tidspunkt det skal gå ned ad bakke igen. Hvis Morten Troelsen ikke måtte sætte fasaner ud, mener han, at jæger i stedet vil skyde udsatte dyr i andre lande. Så vil de bruge deres gode penge i England, eller hvor ved jeg, på at komme på klapjagt, hvis det var det, de stadigvæk ønskede. Så vil jeg ikke kunne tilbyde det. Og hvis ikke jeg må sætte fasaner ud, så kan jeg ikke afholde en dag med ret mange fasaner på paraden. Og så finder de noget andet, som de hellere vil bruge deres penge på.